Godt med, at han også svæver og rører rundt, ikke? Ej, Henrik, det var Henrik, der gik dernede, tror jeg. Nå, okay, jeg har gået forbi. Jeg har skridt lidt, fordi jeg begynder at tage hest til. Så skal vi lige ske igen. Meget gerne. Jeg står derinde og så tager det bil. Det var svært. Det er det, jeg siger til Thomas. Han ser jo ikke enormt stor ud på den. Nej, men det er også fordi, han er så slank, tror jeg. Ja. Nå ja, det er det. Du skal nok skridt igen, så. For der kommer en hest mere. Nå ja. Det er ikke. Dygtig. Ej, hvor han kigger. Okay. Det er ikke. Makker du lige efter? Sådan. Sådan, ja. Ved du hvad, Chris, må du ikke tage lige før? Drikker du det der yoghurt? Det er det. Er det efter mig hele tiden? Skal du ikke vinde dig, mand? Siger bare, du lige har reddet to. Dygtig. Ja, nemlig. Så kan man godt klare af, når du har roser mig. Så stopper jeg. Ja. Dygtig, godt. Skal jeg sige det igen? Godt. Hvor bliver farten?
Og en fed gang han har, hva'? Ja. Lige så snart han begynder at lægge rykker op, ikke også? Ja. Så kommer han lidt. Ha! Det bliver så fint. Og lige stram skulder der, hva'? Og lige stram skulder. Dygtig. Super. Det er nu der ikke noget. Nej. Kommer så lige momentet i. Ja. Oppe. Dygtig du er. Noget nemmere den vej der. Det er noget sjovere, ikke? Ja. Ja, der sker også meget lige første gang, han er på banen, ikke? Det er det her, ikke også? Det er fandme vildt. Ja. Vivian, ud. Ud. Dygtig. Dygtig. Ja, dygtig. Fordi man kan godt tænke sig lige at have den over på højre hånden, ikke? Jo. Det vil fandme gøre det nemmere. Ja. Dygtig. Ja. Så hold en pause. Ja, dygtig. Dygtig. Så kommer der helt på vejen også. Ja, her er det over, ikke? Dygtig. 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 Så ja. Prøv lige at vente lidt. Vent lidt. Kom og vente. Så. Vente. Dygtig. Så ja. Der er ikke nogen åndssværreaktion af det. Nej. Overhovedet. Men han skubber, når du rører ham. Ja, jeg kan tydeligt mærke. Ja. Dygtig. Det er bare en smuk, der var han lige rundet op i nakken. Dygtig. Ja. Dygtig. Du skal ikke bare løbe her. Så ja. Dygtig. Ja. Dygtig.
Ja, du skal arbejde på den vej rundt. Ja. Dygtigt. God reaktion her. Ja, det skulle da rende værelset. Dygtigt.